det er at se, hvordan vores statsminister reagerer på valget af Trump. Så har han jo faktisk fået en sikker sejr. Og det skal man jo ønske ham tillykke med, og han er... Ja, Lars han er jo selvfølgelig, skal vi huske, i den lidt akavede situation, at han skal finde et eller andet positivt at sige. Han kan ikke bare sige, hvad han tænker, ikke? Så Lars han mener altså, Trump er hvad? Jeg tror, amerikanernes valg. Han er amerikaner. Nej, det er det ikke. Det er faktisk en form for kompliment, det er bare ikke særlig stort kompliment. Altså, det er nærmest i familie med en fornærmelse. Han siger, han skal jo sige et eller andet. Det er jo, han behøver ikke sige, hvad han mener. Han skal bare prøve at sige et eller andet, som kan lyde positivt, men... Det er lidt svært. Det er mega svært, og det er nok derfor, I ikke er statsminister, nogen af jer, fordi... Han er en realitet, og vi glæder os til samarbejdet. Det er jo det, jeg siger. Ja, men det er det. Han er en realitet. Det må være det vageste kompliment, man kan give. Du er en realitet. Tillykke. Hvor er det flot, du findes. Men Bertel, du kender jo Lars. Altså, helt ærligt, hvor meget glæder han sig til det samarbejde? Han er alt for klog til at sige noget dårligt om Trump, og det vil jeg rose ham for.